Soren back is. A little bit. Actually, I'm going to come. I'll tell you what, just come on to there, and yeah, straight on. And with that, just wonder, yeah, just like that. Nice. Right into the camera. Søren Bak, Cage Warriors Wales. Vi har lige været til indvejning, og det var en hård omgang. Vi taber normalt 6-7 kilo op til sådan en kamp her, og det gjorde vi også i dag, men vi klarede det ikke til tiden. Og der kan selvfølgelig være mange årsager til det, men umiddelbart så er det fordi det badekar vi brugte, og det vand vi brugte, det var ikke helt varmt nok. Så derfor så var vi nødt til at bruge en sauna udover. I kan følge med i morgen kl. 10 dansk tid. Der starter maincardet. Jeg har co-main event, så det er den næste sidste kamp på aftenen. I kan følge med på Viaplay Fighting Danmark og se kampen live der. Se øksen blive svunget.